Vi kender jo alle sammen Nicorettes fine inhalator. Sådan en, som det ligner sådan en lille cigaret faktisk. Og så kan man putte sådan en lille smart ampul ind i den her og lukke for den. Og så kan man så gå med den i munden som en cigaret, når man skal holde op med at ryge. Men hvad gør man egentlig for os piberygere? Der har jeg faktisk fået en idé, hvor jeg har taget sådan en god 3B-pibe her, som vi kender, faktisk min gamle pibe. Så har jeg knækket lidt af spidsen her, plus at jeg så har boret hullet op, for at der kan være plads til en ampul. Så tager jeg bare min ampul her og laver hul i begge ender. Sådan der. Og så tager jeg ampullen, sætter ind i piben, så kan man godt se, at der er et lille hul, der det ser ikke så godt ud, sådan lige, fordi det skal være, så man kan tage ampullen ud igen. Har jeg lige et lille stykke sort tape, som jeg lige sætter på. Og så har man faktisk en fin pip, som man kan gå med i munden og stadigvæk få sit nikotinbehov dækket. Elementary, my dear Watson. Elementary.